Din nye Renault Clio er forsynet med en hastighedsbegrænser og en fartpilot for at give dig ro i sindet og sikre en afslappet kørsel. Det er funktioner, som meget hurtigt bliver værdifulde. Lad os begynde med hastighedsbegrænseren, der hjælper dig med at undgå at overskride en fart, som du har valgt på forhånd. På den måde kan du når som helst justere hastigheden til den pågældende hastighedsbegrænsning. Tryk på denne knap for at aktivere hastighedsbegrænseren, når du kører over 30 km i timen. Indikatoren tændes i instrumentpanelet, og du skal herefter definere en hastighed. Første gang du indstiller hastigheden, skal du trykke på disse knapper for at hæve eller sænke den ønskede hastighed. Ved et langt tryk ændres den i intervaller på 10 km i timen. Processen er den samme, hver gang du vil ændre hastigheden. Når du når den ønskede hastighedsbegrænsning, møder foden et hårdt punkt, der føles som en modstand, når du træder på speederpedalen. Hvis du af sikkerhedsmæssige årsager er nødt til at overskride den fastsatte hastighed, f.eks. ved overhaling, skal du træde hårdt på speederpedalen, forbi det hårde punkt. Køretøjet kan derefter overskride den hastighed, du valgte til hastighedsbegrænseren. I dette tilfælde blinker hastigheden rødt på instrumentpanelet. Sænk hastigheden, hvis du vil tilbage til den begrænsede hastighed. Når du igen har nået den indstillede hastighed, vender displayet tilbage til normalvisning, og hastighedsbegrænseren genoptager sin funktion. Hvis du vil sætte funktionen på standby, skal du bare trykke på denne knap. Den begrænsede hastighed er stadig gemt og vises på instrumentpanelet. Hvis du vil genaktivere denne hastighed, skal du bare trykke én gang på denne knap. Funktionen deaktiveres helt ved at trykke på denne kontakt. Herefter slettes den gemte hastighed. Ved kørslen ned ad en stejl bakke kan systemet ikke begrænse hastigheden. I dette tilfælde blinker den gemte hastighed på instrumentpanelet, og der udsendes med regelmæssige mellemrum et lydsignal for at informere dig om, at du kører hurtigere end den begrænsede hastighed. I dette tilfælde skal du træde på bremsen for at overtage kontrollen over køretøjet. Når forholdene er normale igen, genoptager hastighedsbegrænseren sin funktion. Lad os nu kigge på fartpiloten, som hjælper dig med at holde din Clio på en hastighed, som du selv vælger. Det er især praktisk ved lange ture på motorvejen. Du aktiverer fartpiloten ved at trykke på denne knap, når du kører over 30 km i timen. Herefter tændes advarselslampen på instrumentpanelet, og du skal indstille en hastighed. Det gør du ved at trykke på en af disse knapper, når hastigheden er stabil. Derefter bliver den aktuelle hastighed din valgte hastighed. Så kan du fjerne foden fra speederpedalen og koncentrere dig om trafikken. Den indstillede hastighed bevares. Du kan når som helst ændre denne hastighed ved at trykke på denne kontakt for at reducere farten og på denne kontakt for at øge den. Ved et langt tryk ændres den i intervaller på 10 km i timen. Hvis du gerne vil overtage kontrollen over køretøjets acceleration, f.eks. ved overhaling, skal du bare træde på speederpedalen. Derefter blinker den indstillede hastighed rødt på instrumentpanelet. Sænk hastigheden, hvis du vil tilbage til den indstillede hastighed. Efter nogle få sekunder vender køretøjet tilbage til den indstillede hastighed. Fartpiloten kan sættes på standby på tre måder. Ved at trykke på denne kontakt, ved at træde på bremsepedalen, og ved at træde på koblingspedalen eller skifte til en neutral position på en automatisk gearkasse. Når fartpiloten sættes på standby, gemmes din hastighed og vises fortsat på instrumentpanelet. Hvis du vil genaktivere fartpiloten, skal du først sikre dig, at trafikken og trafikforholdene er egnede. Tryk derefter på denne knap, hvis du kører over 30 km i timen. Advarselslampen tændes igen, og hastigheden styres. Hvis den indstillede hastighed er større end den aktuelle hastighed, accelererer køretøjet for at nå den indstillede hastighed. Hvis funktionen har stået på standby, og du ønsker at genaktivere den med din aktuelle hastighed, skal du trykke på denne knap. Så erstatter hastigheden den gemte hastighed. Hvis du helt vil deaktivere funktionen, f.eks. i et byområde, skal du trykke på denne knap. Herefter slettes den gemte hastighed. Ved kørsel ned ad en stejl bakke kan systemet ikke regulere hastigheden. I dette tilfælde blinker den gemte hastighed på instrumentpanelet, og der udsendes med regelmæssige mellemrum et lydsignal for at informere dig om, at du kører hurtigere end den indstillede hastighed.
I dette tilfælde skal du træde på bremsen for at overtage kontrollen over køretøjet. Når situationen er normal igen, er du nødt til at genaktivere fartpiloten manuelt. Bemærk, at du ikke kan bruge hastighedsbegrænseren og fartpiloten samtidig. Hvis du for eksempel aktiverer fartpiloten, mens hastighedsbegrænseren er aktiv, deaktiveres hastighedsbegrænseren, og den gemte hastighed slettes. Nu kender du alle fordelene ved kørselshjælpemidler som hastighedsbegrænseren og fartpiloten. De giver dig ro i sindet i trafikken. God tur i din nye Renault Clio.